jeg ikke død. Jeg døde ikke. Jeg orker ikke det her lort. This is annoying me so much. Okay, chill. Jeg døde ikke. Oh my god. Yes. Wow, sikkert et fedt vindue, der går til en væg. Jeg havde bare glemt alt. Det var E. Lol. Piece of this shit from a heart. Ja, jeg har set det. Jeg vil gerne, Så jeg lige, da du sagde det. Wow, sikkert et fedt vindue, der går til en væg. Okay, er vi klar til at dø? Jeg døde ikke. Nej. Du er bare så ond. Hun er literally det der. Vi dør. Wow, tak. Hvor er mine arme? Han ved noget. Jeg kan ikke lide os uden arme. Du er så ond. Bruh. Hvor er hun? Jeg kommer til at dø. Ja, der er noget galt med min stemme i dag. Fire. Nu skal jeg gøre det helt forfra.